Her er Putti på en helt almindelig søndag. Han ligger rigtig og hygger sig. Putti er rigtig glad i dag. Han hopper og danser, fordi han har fået et brev fra onkel Jersey. Putti hoppede hen til bordet for at åbne brevet. Inde i brevet var der en masse skønne ting, som onkel Jersey havde taget med. Inde i brevet var der en masse skønne ting. Der var en lommeregner, en solstiller, den nyeste model. Og så var der jo også en rulle tape, som han kunne klistre sig selv ind i, hvis han nu gik i stykker. Og så var der jo også lige et farvekant. Det kan man jo altid få brug for, tænkte Putti. Putti gik hen til sit komfur for at lave mad. Ej, af for søren, der brændte han sig. Au, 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 tænkte Putti. Au for syv søren. Så blev dagen lige pludselig ødelagt. Det var da ikke særlig godt, tænkte Putti. Han begyndte at gå over til sin seng for at lægge sig til at hvile. Måske havde han fået det forkerte ben ud af sengen. Da han først havde lagt sig i sengen, fik han det hurtigt bedre. Se, hvor glad Putti blev. Nej, hvor er han glad. Og hvad kan vi så lære af den fortælling? Hvis vi tænker os rigtig grundigt om. Jo, man skal ikke lade sig sluge af små problemer i hverdagen.